Slap for en flad, for jeg vælter deres streng. Sådan skyld, lille pige, vil du mad ud at danse? Der langt derhen, jeg er på vej. Så jeg ved, jeg skal nok komme videre ligesom dig. Har det fint, har det godt, og det går nok. Og jeg så dig i går, det var hårdt nok. Skal nok komme videre ligesom dig. Let it go, yeah. Ja, og det var lige hurtigt lidt af Let It Go, som var Emil Kruses første teaser single til den her plade her, som kom tilbage i, ja, i marts eller sådan noget. Og vi fik halvdelen af pladen i april, og jeg har dækket den halvdel, så den halvdel kommer jeg ikke til at dække i dag ind på min kanal, hvor jeg synes, det var nogle meget gode sange. Og jeg slutter med i videoen at sige, at jeg håber ikke, der går for lang tid, før vi får anden halvdel. Jeg tror altså, jeg håber ikke, det går mere end en måned, fordi at, det synes jeg vil være lidt ærgerligt. Og det synes jeg måske også, det har været lidt ærgerligt, at vi har skulle vente så lang tid på at få anden halvdel. Altså, man kan sige, hvis man tager Emil Kruses sådan ikke så hyppige udgivelser i betragtning, så er det måske ikke så mærkeligt. Men jeg føler stadigvæk, når man udgiver en halv plade, så skal den anden halvdel jo komme sådan relativt kort tid efter. Så her er vi nu, 7 måneder senere med anden halvdel, og pladen hedder så December nu. Og er fuldendt. Og vi fik også en single for lidt tid siden, et par uger siden, fra, hvor det var Mads Bo fra Flake, der var med. Han har, så hedder så Vas PNG som soloartist. Og den sang kom jeg godt lide. Jeg synes godt nok, at der var lidt meget Mads Bo og ikke så meget Emil Kruse på den sang. Og, men den er meget, står meget godt i stil med resten af pladen, jeg har hørt indtil nu. Det er meget sådan noget dansesfest-pop-rap-sang. Som er en stil, Emil Kruse er enormt dygtig til at mestre, vil jeg faktisk sige, helt klart. Og jeg har taget sådan en turkis trøje på i dag, som skal matche albumcoveret. Jeg håber, det ser meget cool ud. Det finder vi ud. Og ja, nu er vi her så, og vi har fået hele pladen, som har en lidt sjov albumcover. Emil, der står med noget, nogle hvide duer, og der er nogle sorte duer, og noget buskæs, og noget turkis baggrund. Jeg ved ikke, om det er faktisk det næste, altså det er nærmest den samme farve som min trøje. Ja, men anyways, jeg har glædet mig meget til at høre den her en halv del af den her plade her. Og nu kan jeg ligesom også få ligesom endelig vurderet den her plade, hvordan den er. Som helhed, jeg var lige tilbage at se min gamle video der, som jo altså er en lille smule cringe, men altså det er jo, hvad det er. Så vi hørte den her December, som er den første sang på anden halvdel af pladen December fra Emil Kruse, og den kommer her. Også produceret af Emil selv. Hjerte gå, hjerte blive. Hjerte blå, hjerte stig. Lær dig få, lær dig give. Lær dig råb, lær dig ti. Det er Emil, intet over det sædvanlige. De prøver på at gøre dig stum, ikke tal igen. Kan ikke høre mine ører, læg dræn i dem. Tab fokus for en stund, når jeg er tilbage igen. Kan ikke miste min stolthed og omkvæd. Fylder min krop op med længsler. Låser du op for min længer. Hjertet det bliver i december. Ja, okay, December. Det var en smuk sang, synes jeg. Kort sang, men smuk. Og jeg kunne godt lide faktisk Emil sådan virkelig skøn sang her på omkvædet. Jeg har ikke hørt om synge så smukt her før. Han har det med at sådan lige at, han har måske ikke været så sanger, men han går lige så ved at lige synge om omkvædet. Men det er klart noget af det skønneste skønsang, han har sunget. Så en ting, som undrer mig lidt til gengæld, det er, at det her lyder sig altså som en introsang til sin egen, altså sin egen isolerede plade, som ikke nødvendigvis har noget at gøre med den halvdel, vi fik i foråret. Så der er klart en opdeling her, som er tydeligt gjort, men ja, det er jo så det, altså hvad er så December for en størrelse som helhed, når vi har fået den her introsang her. Det stiller det spørgsmålstegn ved, hvad jeg siger. Men jeg synes, den var vildt god, den her. Faktisk super smuk og super og dejlig åbner her. Jeg kunne lige omkvædet, det var meget, meget smukt. Og så kunne jeg lige nogle af rimene her, han havde i, hvor han havde sådan der, hvor der står, de prøver på at gøre dig stum, ikke tal igen. Kan jeg ikke høre i min øre, læg dræn i dem. Tabt fokus for en stund, og jeg er tilbage igen. Altså, der er nogle ret gode rim der, ikke? Som han er jo en dygtig
rimsmed Emil Kruse, så det er fedt at høre. Ja, og nu kommer så I nat eller nat, som jo er en radikalt anderledes sang end december, men lad os bare lige høre lidt af den. Jeg har hørt den før inde på kanalen, men lad os lige høre lidt af den alligevel. I nat eller nat. Nat, nat, nat. Jeg fryser, når jeg er hjemme i min iglo. Så giv mig 2 minutter i mikron. Så jeg kravler ud i lys med kasket på. Hvis det kommer langsomt, så kunne vi tage det derhen. For jeg vil hellere danse mine problemer væk og fejre biler. Løb fra det hele og smelt i mit smil. Jeg ser, hvordan du gør det. The Nat, yes. Det var I Nat og The Nat fra Emil Kruse og Vas PNG. Ja, og altså stadigvæk, jeg synes, den er god, den her sang, og det er klart, den her matcher et godt sonisk, æstetisk med den første halvdel, altså tid A, hvor vi har sådan en danse pop rap vibing, altså man har lyst til at rejse op og ryste rumpetten, så den her, det er helt sikkert. Og jeg synes, Vas, han gør det rigtig godt her, altså han har en fed, sådan charmerende, ja, sådan en levering her, som er sådan lidt grænseland mellem sang og rapping. Altså det kan han helt klart godt, og jeg synes, hans vers er rigtig godt, og hans omkvæd er selvfølgelig super catchy. Men jeg savner bare lidt mere Emil Kruse på den her sang, og det her synes jeg altså stadigvæk, at han mangler. Selvom man kan tydeligt høre, at det er Emil Kruse-produktion det her, og på den måde har den stadigvæk karakter og personlighed, men stadigvæk jeg kan godt tænke mig lidt mere rap eller sang af ham. Det kunne have været fedt, synes jeg. De kunne måske have haft omkvædet sammen, eller du ved, han kunne have haft et vers mere, eller et eller andet, jeg ved ikke lige, men det synes jeg bare, ja, godt, der kunne have været. Og nu kommer næste nummer her, som er et nyt nummer, jeg ikke har hørt før, det hedder Bare Sig. Og der er altså ikke lyrics. Der er lyrics til de første to, men der er ikke lyrics til den her Bare Sig, så det er ærgerligt. Taler til mig, maler billeder og skaber minder. Måske en dag jeg finder, at du kan smile på den måde, som jeg ikke forstår. Pak det i din taske, når jeg ser det går. Se mig vandre på fliser, langs boligblokkene, joggerne rundt i våde gratis aviser. Hen over byen, jeg kan gå op på taget. Få et frisk pus, kigge ud på min gade. Jeg kigger ud af vinduet. Er jeg sløj, stille leg, indtil verden går i stå. Står i regnen midt på vejen, og det er svært for dig at nå. Bare sig til mig, det hele nok skal gå, nok skal gå. Bare sig, bare sig, bare sig. Det er altså godt beat der, er du sindssyg, mand. Se hvad du føler, for ingen hører dig i den her by. Ej, et dejligt nummer. Det tror lige, det var kirkeklokker i sangen. Det er faktisk kirkeklokker her, hvor jeg er. Men altså, fuck, et godt nummer. Wow, det er nok min yndlings Emil Kruse nummer, det der. Fuck, det var dejligt. Elskede det der beat. Det var så godt. Ej, det var godt. Sådan en rigtig lækker jazzet e-piano. Sådan små, søde klaverakkorder. Og så bare mange sådan små detaljer, som helt. Altså, det lyder som om, det er meget sådan repetitivt og simpelt. Men der er faktisk mange sådan små, raffinerede elementer, der klikker. Nu på lige pludselig er der sådan en lille horn, der kommer ind. Og lige giver lidt tekstur, og så lige pludselig er der noget stryger, og lige pludselig er der noget tredje instrument, og sådan. Altså super godt. Og den her sang, først så tænker jeg sådan om, den bliver lidt ligesom hjemme igen, som vi fik som at closeren på første halvdel, hvor at han også bare rapper sådan lidt ud i en køre, og der ikke rigtig sker så meget mere end det. Men så kommer der alligevel et lækkert omkvæd her, hvor han også har et sådan et afslappet, lækkert flow, med selvfølgelig en masse reverb og echo på hans stemme, og det lyder bare fucking fedt. Altså det er klart. Klart det bedste nummer på pladen indtil videre, den her. Wow, virkelig godt. Så stor fan af det her nummer. Shit, det var godt. Nu lukker jeg lige her, så vi skal høre de der dumme kirkeklokker.
Det var virkelig dejligt. Det var så behageligt, det der. Sindssygt lækkert. Jeg har ikke noget dårligt at sige om det nummer der. Det er klart, det er min yndlings og hans nogensinde. Den kommer lige på playlisten eller sådan den her. Shit. Lad os bare høre det videre her. Baby kommer nok igen. Baby kommer nok igen. Hun kommer igen, og vi får tingene vendt. Hvor skal vi starte, når det egentlig er endt? Et sekund, kan ikke sige det, men jeg tænker det kun er min. Baby kommer nok igen. Ikke sikker på, hvor vi står i det her. Mødte dig, du kom på sjovere idéer. Og dine ærmer er våde igen. Og det er så mærkeligt og underligt, ven. Baby kommer nok igen. Okay, Baby kommer nok igen her. En lidt anderledes sang fra Emil Kruse. Det er klart den mest sådan weird sang, han har lavet. Eller sådan, det mest, den sang, jeg har hørt fra ham. Og særligt på den her plade, hvor jeg tænkte sådan, det er alligevel noget nyt territorie. Relativt nyt territorie her. Det synes jeg er meget cool. Den er måske lidt simpel og sådan lidt bar til tider, men jeg synes, den er ret fed. Jeg kan ret godt lide det der omkvæde. Det er lidt mere abstrakt og lidt mere eksperimenterende end noget af det andet, han har lavet. Det kan jeg godt lide. Altså, han i hvert fald prøver lidt sine grænser af. Han har måske også sådan lidt en konform lyd, ikke? Han er meget konform i sin produktion, og han er meget konform i sin måde at skrive sange på, og her eksperimenterer han i hvert fald helt klart. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg skal lige høre den flere gange, den her sange, før jeg som synes, jeg kan vurdere, om den er fantastisk. Jeg synes, den er meget god. Jeg tror måske, jeg synes, den er lidt simpel nogle gange. Jeg går lige omkvædet der. Baby, kommer nok igen. Det er i hvert fald catchy. Ja, det er meget sejt. Lad os prøve at høre lidt videre her. En uendelighed, hedder næste nummer. Stået her i en uendelighed. Der er aldrig noget, der er nok. Der er ikke en grund til at stoppe. Lad det være ud igen. Kunne det gå lidt bedre, ven? Hvorfor kom du aldrig tættere på? Jeg er stået her i en uendelighed. Prøvet at forstå, hvad det er, der sker. At du vil med mig. Hvorfor du så blå? Kiggede ind i din, tror det kun var, hvad jeg så. Og pludselig er det helt væk. Lad det komme nu. Lad det komme tjep. Og lad det gå. Jeg er stået her i en uendelighed. Alright, det var en uendelighed her. Nu falder den lige så småt ud her, så jeg tænker bare lige, hjælp den lidt på vej, sådan der. En uendelighed fra Emil Kruse. Endnu et godt nummer, synes jeg helt klart. Der var øjeblikke i hans vers, hvor jeg synes, han havde sådan lidt en klar Benjamin Hav-inspiration, hvor han siger noget med, fordi Benjamin tit gør det der med, at han siger, du sagde, jeg var fucking idiot, jeg sagde, du skal binde dine sko, du ved, eller et eller andet, hvor han sådan laver en eller anden form for dialog-rap, eller hvad man skal kalde det. Og der havde Emil Kruse også lidt af det, hvor han siger, du sagde sådan og sådan og sådan, men jeg tænkte det og det og det. Du sagde jo, du gør det og det. Altså ja, nu kan jeg selvfølgelig lige finde på noget. Men ja, altså der var helt klart en eller anden inspiration der i teksten, som jeg meget godt kunne lide, som jeg synes er meget sjov. Og så kunne jeg godt lige omkvæde det her, og igen, altså jeg må bare sige, produktionerne for den her anden halvdel i hvert fald har været virkelig gode. Jeg synes virkelig, han gør det godt. Han er virkelig en virkelig, virkelig god producer. Jeg elsker hans produktioner. De er super, super meget tekstur, super mange forskellige fantastiske, skønne elementer. Men nogle gange kan det godt være sådan lidt et rod, altså indimellem. Jeg synes særligt her til sidst, måske hvor han også bare sådan, han har tendens til bare sådan der at synge sådan ud i synge sådan lidt lavt mixet vokaler, men med masser af echo på eller andet. Og det kan være sådan lidt, det er sådan lidt et trick, han gør så meget brug af. Det kan godt være sådan lidt, det kan man godt blive smule træt af måske nogle gange, men det er klart sådan hans signaturlyd ting der. Men jeg synes, den var vildt god, når produktionen elskede den der bassline, den var super funky. Så igen, godt nummer. Jeg tror, jeg er klart mere fan af den her halvdel, end jeg var første halvdel, som jeg også godt kunne lide. Ja, super, super godt nummer igen. Nu skal vi høre Ud med det blå. Den kommer her. Der er bare nogle gode produktioner der. Det er det bare. Hun gik
gik igen, som om vi begge havde brug for det. Kigger på mig lidt, som om hvor meget jeg tog for det. Hører Kendrick Lamar op og fuck ro fra det. Det er mærkeligt, for hun elsker, når jeg bruger min stemme. Livet er historie, som du hurtigt kan glemme. Spar min energi, så jeg bruger det på dem. Der rent faktisk er der sådan 100%, ja sådan 100%. Vi har hele tiden brug for et frisk pust. Problemerne er større end de anskues. Ja, det var også et meget godt nummer. Altså, jeg også en sang, jeg rigtig godt kunne lide. Godt lide produktionen. Den var lidt mere simpel, lidt mere ensformig end noget af det andet, men stadigvæk god. Hvis jeg skulle komme med en lille småkritik, som måske ikke var den største fan af omkvædet, som var... Han kunne godt have brugt lidt mere, han kunne godt have været lidt mere opfindsom her, men jeg synes også, det er godt, altså. Jeg synes, jeg kan sige mange af de samme ting, altså, det er virkelig dybt, dybt imponerende, at han har virkelig produceret alle numrene på den her plade selv. Altså, indimellem har han fået lidt hjælp, men han har selv stået for produktionen på alle sangene. Det kan du altså ikke sige om nærmest nogen danske rapper overhovedet, hvilket jo gør ham altså, til overlegen på det punkt i hvert fald, ikke, i forhold til alle andre. Det gør det også til en meget... sammensmeltet oplevelse, altså hele pladen, ikke? Det kan også nogle gange være en ulempe, fordi at man sådan føler, at man måske har hørt den her sang før, måske tidligere på pladen, men jeg synes stadigvæk bare, at selvom at jeg kan få den følelse indimellem, så er det bare nogle virkelig, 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 virkelig gode produktioner, det her. Jeg elsker dem, jeg er virkelig tosset med hans produktionsstil, det er så fedt, og den her var ikke nogen undtagelse. Så lad os prøve at høre den sidste nummer her, det er sammen med K, og den hedder Lad os finde på noget. Han er også, K har også været med til at koproducere den her, så ja. Ser du stå, hvorhen jeg går, finder dig igen i morgen. Okay, synger her, sejt. Så tag en tår. Det er en fest lige her, lad os svømme på noget. Det er en fest lige her, lad os finde på noget. Vi kan celebrate, baby, inden det er gået. Se alting i noget. Nu er vi her, det kan aldrig blive misforstået. Og du rammer hver gang over alt som lyn. Sikke et dejligt, nydeligt syn. Ser du stå, hvorhen jeg går, finder dig igen i morgen. Og så tag en tår. Det er en fest lige her, lad os svømme på noget. Okay, ja, det var slutningen. Ja, okay. Lad os finde på noget her med K, hvor K faktisk, jeg har aldrig hørt dem på den her måde. Aldrig nogensinde hørt dem. Jeg har heller ikke forestillet mig, at jeg nogensinde skulle høre K synge på den her måde her. Det lyder i hvert fald interessant. Jeg ved ikke lige, sådan, ja, om hvor godt jeg synes, det lød. Men det er i hvert fald, noget nyt. Det var meget overraskende. Jeg tror ikke lige, det er min favorit, den her sang, hvis jeg skal være helt ærlig. Der var lidt med, det var måske det der omkvæd der, som ikke rigtig gjorde det for mig. Og så igen produktionen. Ja, den tror jeg også, at jeg måske har følt, at jeg havde hørt nogle gange tidligere på pladen, ikke? Så lidt nærmere lige slutter der. Det var ikke lige så stor fan af. Ja, omkvædet der sagde mig ikke så meget, men jeg sætter virkelig pris på K, der bare synger sit hjerte ud her. Det var virkelig sejt. Det havde jeg aldrig regnet med, at man skulle høre ham gøre før. Og meget anderledes i forhold til, hvis man lige hørte hans plade, ikke? Altså, så er det meget overraskende lyd, den her. Og det er så også konklusionen på december. I hvert fald anden halvdel af december. Første halvdel har vi hørt tilbage i april. Nu har vi så hørt anden halvdel her. Jeg sagde lige før, at man er nødt til at gentage mig selv, fordi at det er så dybt, dybt imponerende. Altså sådan en one-man-army-vibe, at vi får fra den her plade af Emil Kruse, der bare kan det hele, ikke? Producere og skrive og rappe og lave gode hooks. Og, altså han er bare en tusind kunstner. Og behøver egentlig ikke. Jeg synes stadigvæk, måske nogle af mine favoritsange er dem, hvor han sådan bare kører den selv eller kører den alene, ikke? Jeg vil sige, der er sådan relativt stor forskel på de to halvdele. Så på den måde kan jeg godt sådan se den der opdeling. Altså første halvdel er klart den der sådan party radio hit vibe. Altså sange som Tempo og Stjerner og Air Tonight selvfølgelig. Hvor anden halvdel er lidt mere sober, lidt mere melankolsk, lidt mere sådan afdæmpet. Og den kan jeg måske bedre lide den del. Hvis man byttede om på Hjemme igen og En nat til nat, så ville det være to vidt forskellige udgivelser nærmest. Ikke? Men der er alligevel en anden sammenhæng, som jeg godt kan lide. Og igen... Emil har produceret det hele, så det giver en total sådan rød tråd, sonisk, og det er sådan en sammensmeltet følelse og opfattelse, man får. Men det kan også nogle gange være lidt ulempe, fordi jeg netop har
man føler, at man måske lige har hørt en sang en gang tidligere. Men ja, jeg tror, jeg bedre kunne lide anden halvdel. Altså, jeg synes virkelig, han var god. Jeg kunne særlig godt lide Bare Sig. Altså, fuck et godt nummer. Klar med yndlings Emil Kruse nummer. Og jeg kunne også godt lide December. Og En Uendelighed, synes jeg også var ret fantastisk. Altså, det er højt, højt kvalitet. Kæmpe, kæmpe niveau, han bringer her. Det er jo hans debutplade, så i virkeligheden. Er det ikke det, jeg skal lige på tjekke en gang? Altså, han har vel ikke andre? Nej. Det er hans debutplade, den her. Og han har alligevel ledet i gang i nogle år, ikke? Og så får vi hans debutplade nu, men altså, gode ting skal man nok vente lidt på, ikke? Og det synes jeg er fair. Og jeg var lidt bitter i starten over, at der skulle gå så længe, før vi fik anden halvdel. Men det var måske i hvert fald lidt ventetiden værd, kan man sige, ikke? Jeg tror ikke, jeg har så meget mere i virkeligheden. Herover der står en eller anden endelig vurdering, når jeg lige har fået hørt pladen lidt mere, og lige fået overvejet ting lidt mere. Men det er også et highlight fra over den her, helt klart. Vildt fedt at høre Emil Kruse på et helt album. Men hvad tænker du om den her fuldendte plade her, December fra Emil Kruse? Kunne du lide den, eller kunne du ikke lide den? Og hvorfor? Lad mig høre om dine tanker nede i kommentarfeltet. Kunne du lide videoen? Giv videoen et like. Kunne du ikke lide videoen? Giv videoen et dislike. Og så ses vi snart igen. Ha' det godt indtil da. Adios.